For nylig var jeg i teatret og se en opsætning af et stykke, der hed De Asylsøgende Kvinder. Handlede det så om moderne problematikker for asylsøgere? Nej, det var faktisk et stykke, der var skrevet for 2.500 år siden. Et af verdens allerældste dramaer, som blev opsat på et dansk teater i nutiden. Forestillingen den stillede jo nogle af de store spørgsmål, vi også stiller i dag. Hvor hører vi til, og hvem tager os ind, når vi er i fare? Kort fortalt så gjorde stykket jo det, som god kultur skal. Fik os som tilskuere til at overveje tilværelsen, og gav os en reference og en omverden med historie at spejle os i. Det er det, kulturen kan. Kulturen har en enorm værdi for vores samfund, og det er noget, vi politisk skal stå fast på. I det her efterår havde vi nogle heftige slåskampe om, hvor højt kulturen skal prioriteres. Og det lykkedes os heldigvis i finanslovsforhandlingerne at få stoppet de tåbelige nedskæringer, som år efter år har presset hele kulturen. Det var godt. Desværre fik vi jo ikke, som man gør i andre lande, givet kulturen flere midler, og det synes jeg er en skam. For kulturen, det er det kit, der samler vores samfund. Det er det kit, der får os til at forstå hinanden. Men desværre så regnes kultur i stigende grad for at være flødeskum eller et overflødigt gode. Men det er det ikke. Det er nærmere rugbrød. Det repræsenterer en værdi, vi ofte ikke kan måle i noget regneark. For det er klart, at vægter man kulturen på den økonomiske vægt, så kan den aldrig vinde over flere strålekanoner på Rigshospitalet eller vindmøller ved Vesterhavet. Og det skal den heller ikke. For kulturen har en værdi helt i sig selv. Hvis vi investerer penge i kulturen, så mener jeg, at vi i fremtiden vil styrke trivslen, styrke den grønne omstilling, styrke vores demokrati og ikke mindst sammenhængskraften i vores lille land. Men hvordan lykkedes det? Hvordan kan kulturen styrke trivslen? Jo, rekordmange mennesker i Danmark har det dårligt psykisk. Særligt blandt de unge generationer, som jeg også selv tilhører, så oplever rekordmange symptomer på angst, stress, depression. Og det kan jo skyldes mange tendenser i vores konkurrencesamfund. Men der er nok ingen tvivl om, at de sociale medier ikke altid bidrager positivt til den generelle trivsel. Her kan kulturen gøre en enorm forskel. For kulturen giver mennesker spejlbilleder frem for falske glansbilleder. Billedkunsten kan vise de uperfekte kroppe. I litteraturen så kan man spejle hverdagslivets store problemer eller små genvordigheder. Og musikken kan sætte ord på alt det, der kan gøre ondt ved kærligheden. Alt sammen noget, som bidrager til en forståelse af, at man ikke er alene i det svære liv. Kulturen kan altså styrke trivslen. Kulturen kan også styrke den grønne omstilling. Og den buller jo derudad og får store konsekvenser for vores allesammens liv. Heldigvis. Først og fremmest så skal vi jo stoppe forbrugsfesten. Mængden af billigt bomuld eller plastikgejl, vi lægger under juletræerne, den skal jo ned. Men vi skal jo stadig give nogle gaver til hinanden og os selv. Og her spiller kulturen jo en nøglerolle. For oplevelsesgaver, det tager ikke så meget på jordens ressourcer. Derfor så skal der under juletræerne i fremtiden ligge langt flere teaterbilletter, bøger og film. Samtidig kan kulturen give os et udsyn og give os rejser til andre kulturer direkte fra vores egen dagligstue. Og det skal nok blive brugbart i en tid, hvor vi nok må erkende, at vores rejsemønstre de skal ændre sig en del. Kulturen spiller altså en nøglerolle i den redefinering af det gode liv, som vi skal skabe. Og samtidig er vores public service jo med til at danne os som borgere og tage os med ind i en ny tid med nye trends. Hvor maden skal være mere grøn, tøjet skal være mere bæredygtigt og genanvendelsen skal nå nye højder. Og der er opgaven for vores public service helt uvurderlig.
Jeg tror også, at kulturen kan styrke vores demokrati. Rundt omkring i andre europæiske lande er man igen begyndt at satse på kulturen. I lande som Frankrig, Italien, Tyskland og Sverige er modsvaret fra politikerne til antidemokratiske tendenser, at vi skal bruge flere penge på kultur. Det synes jeg er klogt. Og den tendens burde spredes til Danmark. For om noget, så styrker kulturen jo vores demokrati. Kulturen kan provokere og skubbe til en samfundsdebat. Den kan sætte kritisk spot på magthaverne og give en klog, åben debat. Public service, det er jo demokratiets fortrop. Museerne hjælper os med at mindes historiske perioder, der i demokratiets navn ikke skal gentages. På den måde mener jeg, at kulturen og public service i høj grad kan styrke demokratiet i en tid, hvor vores samfund er splittet. Og sammenhængskraften er jo på nogle punkter måske truet. Uligheden i vores samfund er stigende, også polariseringen. Skel mellem kulturelle ophav, mellem indkomstniveau og skellet mellem land og by stiger. Det taler vi alle sammen meget om. Alt det her er voldsomt problematisk, men her kan kulturen agere som et af de kit, der binder en lidt splittet verden sammen. For når to børn møder hinanden og kan tale om det samme computerspil, de begge to har spillet, så udviskes skellene jo lidt mellem rig og fattig. Når unge mennesker sveder på grønsværen og er til samme fodboldturnering, så er lighederne mellem land og by jo store. Og når jeg ser DR-programmet Mor, han er dansker, og minoritetsetniske unges kvaler med kærligheden, så forstår jeg jo de unge mennesker langt, langt bedre og kan se, at deres liv på mange måder jo ligner mit eget. Vi skal bruge kulturen aktivt. Unge i udsatte boligområder, de burde ikke gå rundt og frygte for at blive smidt ud af deres bolig, men i stedet burde de bruge energien på at lære andre unge mennesker at kende på musikskolen. Og bogbussen skal komme langt oftere forbi de landsbyer, så børnene, der bor på landet, som jeg engang gjorde, kan læse om livet andre steder. Det er rigtig vigtigt. Kulturen kan altså styrke sammenhængskraften i vores samfund på mange, mange måder. Så min vision for 2020, og som ny kulturordfører for Enhedslisten, det er, at vi næste år løfter debatten. Vi skal italesætte kulturen som mere og andet end noget, der er økonomisk fornuftigt på bundlinjen. Vi skal vise alle de værdier, som kulturen kan skabe. For trivselen, den grønne omstilling, for demokratiet og sammenhængskraften. For på den måde kan vi igen få sat kulturpolitikken højst på den politiske dagsorden. Rigtig godt nytår.